så har jeg været i praktik første dag. Og det er gået super godt. Jeg var lidt nervøs for, hvordan det hele det sådan skulle gå. Om der var en masse folk, der gav mig en masse opgaver, og jeg overhovedet ikke kunne overskue noget af det, eller at de forventede meget af mig, eller at jeg bare blev sådan lavet lidt alene. Jeg havde rigtig mange bekymringer. Ikke sådan, hvor jeg var overbevist om, at det var det, de ville gøre. Jeg var bare lidt i tvivl om præcis, hvordan det ville foregå, fordi man har hørt så meget om de andre. Og der er mange forskellige udgaver i, hvad den første dag har været. Men det har været en dejlig dag. Det har været super fint. Der har været run på. Der har været opgaver, som jeg sådan skal løse ude i nær fremtid, som virker forholdsvis overskuelige, men også stadig lidt nervepirrende, om det er noget, jeg kan løse. Ja. Så indtil videre, så har det været rigtig fint. Jeg var bare rundt og blev introduceret lidt til de forskellige folk. Så jeg tror, jeg har på 20 minutter fået 50 navne. Og ja, så dem kan jeg bare udenad. Ingen problem. Ved, alle hedder, hvad de laver. No props. Ja. Så det har været en overvældende dag, men det har været en rigtig god dag. Det har været rigtig dejligt at komme i gang. Og det har været rigtig dejligt at se, at det er et sted, hvor at, de faktisk gerne vil have, at jeg kommer. Og de er glade for, at jeg kommer. Så. Og så er min praktik været rigtig sød. Så det er dejligt. Så jeg glæder mig til at starte i morgen igen. Og jeg glæder mig til, at jeg skal være der et halvt år. Så indtil videre. Thumbs up. Love it.